velkommen til Fantastisk Video Podcast. Igen. Igen. Nu er vi tilbage. Nu er vi tilbage. Beklager sidste uge. Det var posten eller varerne. Varerne kom sent, og jeg blev syg. Så sådan okay. Kan det gå. Sådan kan det gå. Får jeg lov at starte? Det gør du. Du har en kæmpe bunke, kan jeg se. Kæmpe bunke. Der er kommet Rolfed. Der er kommet Starfinder The Beginner Box til 360 kroner. Og ligesom så mange andre beginnerboxer, så får man jo en fin lille bog til Heroes og en fin lille bog til Game Master. Og der er nogle figurer, og der er noget kort, og der er noget alt, hvad man har brug for at starte. Og når man så synes, det her er rigtig godt, man gerne vil spille videre, så skal man stadig have grundbogen. Ja. Så det sådan er det altså med alle startsæt nogle stunder, ikke? Det er en indføring. Sådan er det ikke også. Det er en indføring til det. 360 kroner. Sejt. Det er stadig sejt og længe ventet. Mm. Så har vi noget rigtig gammelt, der er kommet igen. Til Vampire the Masquerade er der nu kommet til den nye udgave Vampire the Masquerade, Camarilla og Anarch. Og det taler jo stort set for sig selv. Det er de gode gamle, som er blevet genudgivet til den nye udgave. Ja. 450 kroner. Det ser flot ud. Så har vi fået lidt merchandise. Og her er det, de bliver unfair at præsentere det, fordi vi har det ikke på hjemmesiden. Vi har fået merchandise måske herind for at kigge eller ringe og snakke med os om. Det er unfair. Men, ja, vi har fået nogle Fortnite-figurer. Her har jeg Drift for eksempel. Den koster 180. Og her har jeg et sæt med sin squad, hvor du kan få Rex, Call of Team Leader, Bright Bomber og Ragnarok i et sæt til 485. Call of Team Leader. Ja. Hug it out. Exactly. I feel old. Du er old. Så har vi fået Fortnite Loot Chests. Og sådan en fyr her koster 120. Og se, jeg har åbnet en af dem, for jeg var så nysgerrig for at se, hvad det var, man fik. Ikke? Så sandheden er, at man får en masse små våben, som faktisk passer til de der figurer. Ah. Og så får man noget byggemateriale. Så man kan og det vil sige, at man kan bygge nogle ting, man skal bare samle noget forskelligt. Sagen er den, ikke? At vi tænkte, okay, så man kan købe den, og så ved man aldrig, hvad man får. Men ved du hvad, der står faktisk præcis på den her, sådan, hvad man får. For noget, der står præcis, bortset fra building materials, så står der præcis på den her lille en, hvad det er for nogle våben, man får. Så man kan gå efter og købe præcis det, man synes, at det, man godt kunne tænke sig at have. Jeg troede lige, det var sådan noget, der skulle springe op i hovedet på mig. Det var sådan... Ja, det ville have været rigtig sjovt, men nej, det kan jeg ikke klare. Nej, det bliver næste gang. Kommer ikke udenom, at Fortnite er noget af det hotteste inden for computerspil i øjeblikket. Ja. Jeg ved, min søn han bor i Fortnite-verdenen, det ikke? Tror jeg alle. Og det tror jeg mange af hans aldersgruppe gør. Ja, lige præcis, ikke? Så, men nu har vi altså fået en masse sjove Fortnite-ting. Fedt. Så kom ned og tjek dem. Så har vi fået nogle bøger. Ja. Vi har fået The Luminous Dead af Caitlin Starling. Det her er hendes debutroman, og det er en science fiction horror. Den koster 130 kroner, og den handler om hende og pigen, som tænker, at skidt pyt med, hvis man gerne på den her ekspedition, så kan man da godt forfalske sine papirer en lille smule, så man er krediteret til at kunne tage med. Fordi hvor farligt kan det være? Man skal jo bare ud og mappe, hvor man finder forskellige mineraler og sådan noget, ikke? Og hvor slemt kan det være? Og så får man en masse penge, og man får fik sådan et stort, lækkert suit, som holder en sikker og sådan noget. Alt er godt. Ja, alt er godt. Altså, bortset fra, at det gjorde man så ikke alligevel. Man fik et eller andet, og her jeg nævner den en person, som om det er en person, men jeg tror faktisk, det er hendes suit, hun får, eller i hvert fald om ikke andet, den computer, der styrer hendes suit. Og den computer har ikke problem med at give hende forkerte informationer, eller drugge hende, hvis der er behov for det, eller faktisk opdage hendes fortid og hendes forfalskede papirer, og dermed bruge det over hende. Og et eller andet sted undervejs, så føler hun hele tiden, at der er et eller andet, der ligesom forfølger hende, ikke? Og det er sådan en spøgelse i hendes eget hoved, eller der eller andet. Science fiction horror. Det lyder 130, godt. Det lyder faktisk meget godt, ja. Ja, som en rigtig dårlig arbejdsuge, vil jeg sige. Så har vi fået A Boy and His Dog and the End of the World af C.A. Fletcher til 195. Og den handler om Gris, den her dreng, som bor på den her ø sammen med sine forældre og sin hund, og alt er idyllisk og gammel, og han har aldrig gået i skole, han er selvlært derhjemme og så videre og så videre. Og så en eller anden dag, så kommer der nogle tyve, og de stjæler hans hund. Og her bevæger han sig så ud i verden, for sådan noget man ikke skal gøre, så er det at tage hans hund fra ham. Hvis man har læst sådan noget som Girl with All the Gifts, så kan det godt være, at man vil synes, at sådan noget her er ret godt faktisk. Jeg synes jo faktisk, at Girl with All the Gifts var virkelig god. Så. Ja, det er virkelig en god titel. Allerede der er der bonuspoinge. Patricia Briggs, hun styrter derudad med sin Mercy-serie. Her har vi Stormcursed nummer 11 i serien til 218 kroner. Længe ventede det jo den rigtig fed forside. Ja. Så er du nummer 11 i serien? Nummer 11 i serien. Okay. Ja. Så har vi fået en manga over Dreams at Dusk nummer 1 til 120, som handler om high schooler Tazuko Kaname, som er den nye
er det som lige flyttet til en ny high school og så videre. Det kan jo være svært i sig selv. Det hjælper så ikke rigtig heller, at det lader til, at hans klassekammerater begynder at anse ham for, at han muligvis er homoseksuel. Mm. Hvilket jeg så tror, han faktisk også er. Yeah. Og det her, det handler om, det er hans kamp for at blive accepteret som for, hvad han er. Det lyder godt. Ja, helt sikkert. Det var, men, og de problemer, det kan give den alder, hvis man har det svært ved andre folk, ikke synes, at det er i orden, at man vælger for sig selv. 120. Så får du lov at sige, at det er din tur. Ja, yeah. Så er der kommet lidt dansk. Der er kommet tre piger. Rikke Villadsen og Bjørn Rasmussen, som så vidt vi kunne finde ud af, har været ude i enkeltstående. Tre enkelte bind før. Som nu er samlet i et bind til 200 kroner og nomineret til en pæn pris, synes jeg da lige, vi skal have med her. Så er der kommet en fra et nyt dansk tegneserieforlag, Evoke, eller Evoke, jeg ved ikke, hvordan de vil have, man skal sige det, men det er i hvert fald Victor Billedoux, trilogien af Pierre Willinger, nu skal jeg snart holde op med at udtale ting. Ja, jeg synes, det gik meget godt. Og Victor Billedoux, han er en fransk reporter, han er klog, og han har en tendens til ligesom at stikke sin snude ind i alle mulige sager, hvor det måske kunne blive problematisk, og hvor han kan komme ud i problemer. Han har en god ven, som er egyptolog, Charles Hippolyte Constant. Og sammen så begynder de at opklare nogle foruroligende dødsfald, og det er sådan en, hvor de skal rejse fra Egypten til Paris, og det, altså, så det er sådan en lidt eventyrhistorie, ikke? Ja, den er oprindeligt i tre album. Den har været ude før for rigtig, rigtig mange år siden, men man har ikke kunne få den i rigtig lang tid. Nu er den kommet i en lækker samlet trilogi her. Ja, til flot. Til 225. For tre bind. Rigtig god pris for tre bind. Ja. Så hvis man ikke har læst den, skal man da kasse over det. Ja, og støtte et nyt dansk firma. Ja, absolut. Som tror med at komme med mange lækre ting. Ja, så skal man da. Det er det. Virkelig. Så er der kommet Island Book af Evan Dan, som handler om Sola. Og hendes problem er, at hun bor på en lille ø. Det er der også nogle andre, der gør. Altså, hun, det er sådan nogle væsener her. Og så en dag, så kommer der et monster til øen. Og problemet er, at alle stikker af, undtagen Sola. Hun står bare så nysgerrig og kigger på og ser, hvad er det, der foregår. Og det gør, at hun ligesom bliver sådan en outcast i det her samfund. Fordi hvorfor blev hun ikke bange? Og hun ved ikke engang rigtigt, hvorfor hun ikke blev bange. Hun ved ikke, hvorfor at hun skal behandles på den måde. Så hun tager ud på en rejse for at finde ud af, hvad det er, der ligger uden for den her ø. Og så er den altså virkelig, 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 virkelig fint tegnet. Og med den her rejse, hun tager ud på og sådan noget. Så en lækker hardcover udgivelse, 210 kroner. Six Days, The Incredible Story of D-Day's Lost Chapter fra Vertigo, er simpelthen, ja, som titlen antyder, det er en historie fra D-Day, som ikke er, i hvert fald ifølge DC, blevet afdækket særlig meget om en lille håndfuld soldater, som kommer ud i store problemer i forbindelse med D-Day. Jeg kan jo meget godt lide de her fortællinger, som er sådan sandfærdige, eller i hvert fald har noget med virkeligheden at gøre. Og vi har folk på det seneste, som har efterspurgt flere historier, sådan noget krigstid, sådan noget, så ja. Det er ikke dumt. Det er bare tune in. Flot udgivelse her til 225 kroner. House of Fear, Attack of the Killer Snowman and Other Spooky Stories, synes jeg, vi skulle have med, fordi det er gyser, men det er faktisk gyser rettet mod præ-teens og teens, hvor jeg synes, der er kommer masser af gys til voksne. Så du skræmme livet af dine præ-teens. Ja, præcis. Det er ikke en god plan. Det er lidt uhyggeligt, men det er ikke så uhyggeligt, så det bliver farligt. Og det er selvfølgelig en masse små afsluttede historier. Og fem styks er der, og vi har ligesom med de gode gamle EC, så er der Boyle, som er sådan en caretaker, som er sådan lidt uhyggelig, som binder historierne sammen, og det er ham, der fortæller det. Og så er det altså bare, så er det også fedt, at det er jo ligesom, det er teenager og børn, der er i hovedrollerne. Så sådan, jeg fik mindelse om de tre detektiver, Alfred Hitchcock præsenterer de tre detektiver, og sådan den type fortællinger, ikke? Jeg synes, det derude scarily ligner dem fra Scooby-Doo på et eller andet plan. Det er Scooby-Doo teens. Det er så okay. Det er heller ikke Scooby-Doo. Nej, men jeg synes godt nok, du ved, hende med brillerne, ikke? Og så en rødhåret og en lyshåret, og så... Ja, men man skal dække alle baserne. Ja, og så, okay.
så kan du komme. Den koster 120 kroner. Der har ikke noget med Scooby-Doo. Nej, okay. Just saying. Ja, det er okay. Så er der kommet Satchel Paige, Striking Out Jim Crow, som er en rigtig, rigtig interessant tegneserie. Leroy Satchel Paige var en sort baseballspiller, og det var han i den her periode, hvor der stadigvæk var opdelt, så der var ligesom en league for sorte og en league for hvide, men han var sindssygt dygtig. Så han begyndte ligesom at prøve at bryde de her Jim Crow-lov ned. Og blev også anerkendt af sådan en stor baseballspiller, som Joe, eller sådan en stor atlet som Joe DiMaggio. Og, så det er ligesom historien om, hvordan man prøver at nedbryde raceopdelingen i USA, gennem simpelthen at være en dygtig atlet og ikke ville finde sig i at ikke måtte spille mod de bedste. Så det er også en sandfærdig historie og også en vigtig en af slagsen, vil jeg våge at påstå, og også har vundet en Eisner. Og den koster 120, jeg beklager, jeg glemmer at regne. Nej, det er helt okay. Så er det godt, du kan regne, for det kan jeg ikke. Nå, videre! Så vi har jo snakket Rick and Morty versus Dungeons and Dragons, men jeg synes lige, vi skulle nævne, at nu er der kommet den her lækre samleboks, som har de fire numre. Der står fire. Nå, okay. Og så er der nogle Dungeons and Dragons, hvad hedder det nu, karaktersheets til hver, som man måske også kan se her. Jeg ved ikke, om man kan se det igennem det her plast. Men, men der er altså fem i. Jamen, det er så de der sheets, tror jeg. Nå, det kan selvfølgelig og, være. Okay. Og der er også en masse af sketches. Okay. Jeg der siger bare, hvad der står. Ja, det er i orden. Du må tage det op. Men det var bare, fordi jeg sad med lige over og kiggede og talte. Så, ja. Ja. Og den koster 270. Nu prøver jeg at regne med. Jeg sagde det lige oven i dig, ikke? Mm, ja, jeg kan godt mærke til det. Du kunne regne, Dennis. Så er der også kommet mere gys, men det her, det er absolut ikke for børn. Men det er jo også godt. House Amok er historien om Dylan Sandifer, som er ud af en familie, som er ret sindssyg. Skal vi ikke bare sige det mildt? Som render rundt og slår folk ihjel eller sådan noget. Og så en dag, så får han, får hun feber. Og efter det, så er det ligesom, om hun vågner op, som om hun har været en transe, og så går det op for hende, at hendes familie er vanvittig, og render rundt og slår folk ihjel. Så nu er hun nødt til enten at prøve at stoppe dem, og redde de her uskyldige mennesker, som er i fare, eller ligesom at sige, at jeg kan ikke gøre noget, jeg må glide tilbage i det her vanvid. Så det er god dejligt. That's mighty depressing. Ja, men det er... Vågn op til din vanvittige familie. Det er godt, prøv at se her, der er action, og der er gys, og... det bliver bare godt. Vold og blod. Ja, det er det gode jo, ikke? Alt det gode i livet. Og jeg synes, den her, hvis man lige vil have med, det er en sådan godt, der er sådan et citat her. Mom and dad used to talk about normal stuff. Then their whispers were all about reality arrangers, the elders, trackers, dimensions and walls. Det er altså yep. Godt, ikke? 180 kroner for dejlig gys. Ikke nogen hjørner, tak. Så er der kommet Aurora Borealis, som er et... lille pun her. Ja, af Joan Stacey. Og det er ganske enkelt historien om en ung kvinde, som får at vide af alle, at hun er dum. Fordi hun er, ikke kan læse. Hun er ordblind, og der er ligesom alle behandler hende som om, at hun er skidt, og hun aldrig bliver til noget i livet. Indtil det går op for hende, at måske skal man ikke finde sig i at blive smidt ned i den her kasse, og aldrig ligesom få sig et ordentligt liv. Og hun har så simpelthen tegnet og fortalt den her ret rørende historie om den opvækst, og hvor hårdt det er, at man simpelthen lige ud af starthullerne får at vide, at man ikke kan noget, og man ikke er noget værd. Mm. Så det er altså en selvbiografi i tegneserieform til 180 kroner. Mm. Ja, der er kommet meget. Det er også. Det bliver godt nu. Også. Der kommer Midas, som er historien om et crew, som rejser rundt ud i rummet. Vi har kaptajnen Joey, vi har navigatøren Fatima, og så har vi videnskaben Cooper, som det lige skal høre med til historien af en dinosaurus. Og de her ja. Du har en dinosaurus med ja. I det her rumskib. Du kan også se her. Han har briller på, så du kan se, at han er klog. Og, og de her er på vej til jorden, som på det her tidspunkt er fuldstændig aflukket planet, og alt er dækket af guld, og alt er forladt, det man har ligesom flygtet ud i rummet. Og så er det, at de ligesom opdager, at der er et mega farligt våben. Faktisk det farligste våben i hele universet, og det er Kong Midas døde lig.
Så er det så, at de må finde ud af at stoppe det, inden det går fuldstændig galt. Og de synes ikke, at hele det faktum, at det alt sammen var dækket af guld, var et godt hint til, at der havde været forbi. Ja, bling, bling, bling. Så det er, sådan, det er simpelthen historien om, hvordan undgår de, at hele universet ligesom falder for den. Og det er jo altså, det er jo en ret sjov, det er et ret sjovt setup og en ret sjov historie. Og altså, det er ikke så tit, man møder en videnskabsdinosaurus. Så her er altså chancen. 135 kroner for den. Black Panther Killmonger, synes jeg lige, vi skulle, bare lige skulle have med og nævne. Det er jo, hvis man er til Black Panther-universet, så skal man selvfølgelig have den her historie om Killmonger by any means. Som jo så er Black Panther-universet set fra en lidt anden vinkel til 145 kroner. Sidst, men ikke mindst, The Horror of Collier County, som er lavet af Rich Tomaso, som også lavede Dry County. Og det handler om en ung mor, som hun er stresset, det er hårdt inde i byen, og hun må lige lidt ud og opleve noget andet, så hun besøger ligesom en stat, hvor der er mange orkaner, og der er problemer med alligatorer, der er problemer med størrelserne på bilerne, der er alle insekterne, og der er zombier. Men heldigvis så har hun en sådan en ukruds nakker, eller hvad det hedder, sådan en weed whacker, hvad hedder det på dansk? Er det ikke sådan en skuffejern? Ah, det må være en elektrisk, det er jo en elektrisk, hvad hedder det så? Det ved vi ikke. Hvad er det her? Er meget lidt håndværksorienteret. Okay, men det bruger hun til at tæve zombier med. Fantastisk. Altså, for at se på den her bagside, ikke? Så er der også et vist behov for at tæve krokodillerne på en helt anden plan, end man er vant til, ikke også? Så, så altså, og hvis man ikke har læst Dry County også, så synes jeg også, man skylder sig selv det. Jeg synes, Tomaso har en ret sjov streg. Og så har hun taget Terry med. Ja. Se. Det bliver... Ja, det bliver, på forsiden, hun har Terry med. Det er godt. Ja. En flot hardcover udgivelse til 180 kroner. Ja. Jamen, det var det. Det var ikke rigtig noget spændende at sige. Der er nogle upcoming helligdage, men jeg kan ikke huske, hvornår de er. Men vi har selvfølgelig lukket, når der er helligdag. Det giver sig selv. Ja. Jeg tror, den første er en... Næste fredag er stor bededag. Næste fredag eller sådan noget. Nej, torsdag må det være, ikke? Nej, fredag er stor bededag. 17. Ifølge min kalender er det. Nå, okay. Men jamen, vi har nået at lave en podcast inden, så alt skal nok gå godt. Og vi skal nok gentage. Det var, hvad vi havde for i dag. Ja, tak for i dag.